Hej sammen. Velkommen til. Vi skal ud i minen. Fed intro. Nej. Hej alle sammen. Velkommen til endnu en episode af Ponycraft XL. Der er kul. Det er dejligt. Det er dejligt at se og høre. Ikke fordi du hører kul, men altså. Ej, jeg tænkte også lige, det... Hvor er anden? Hun! Hvorfor sagde jeg han? Jeg ved ikke. Hun er der, og den skal flyve. Den behøver ikke være særlig stor, men den skal ikke være for lille. Skal vi bare finde ting? Ting og sager, vi skal finde. Og skal vi også egentlig have forberedt os snart på at komme ind i Red Ant Dungeon. Red Ant Dungeon. Og sidste episode, der var, den var jo rigtig træls. Skal du være led, eller hvad? Jeg vil have dit morf! Ja, nu bliver han sur. Vil du prøve lige at se, hvor hurtigt jeg kan svømme nu? Åh ja, selvfølgelig så har jeg ikke brug for, jeg kan ikke. Dem skal vi væk fra. Dem skal vi meget hurtigt væk fra. Swim! Water dragon, swim! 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 Mushroom! Yay! Vi siger bare 20 minutter, cirka plus minus. Jeg har 20 minutter til at finde alverdens ting og sager. Kul og det hele. Jeg kan allerede sige på forhånd, at når vi kommer ind i Red Ant Dimension, at når jeg kæmper mod de der aliens og WTFs, så kommer jeg nok ikke til at sige så meget, for at I vil alligevel ikke kunne høre det, så... Ej, kom nu. Hvorfor er der ikke nogen rigtige... Nå, det er så her, hvor vi ikke kan komme ind i Ant Dimension igen. Så enderdragen skal vi kæmpe på en anden måde. Den der lyd fortæller mig, at det her det er en god, et godt sted. Så okay, det bliver her. Jeg gør mig selv. Jeg har ikke noget mad med. Hvorfor er jeg en klovn? Nej, jeg kan ikke flyve mere. Næ. Og så hernede. Der er der noget irriterende vand. Jeg kunne lige sige, at jeg ikke gider have kul mere. Så tager det ikke. Nej, lad være. Der er god vej. Hvor er det? Smid den sgu ind hos maden, det er fint. Hallo, hvis jeg sætter den der shaders pakke på. Det kan jeg ikke, fordi at shaders det er ikke opdateret hertil. Okay. Au! Den er meget trolly, den der. Fik jeg lige diamonds ud af det der? Og mig har jeg smidt ovenpå. Hvor kom de der extreme torches fra nu? Nej, det er dumt det der. Au! Yay! Au. Jeg ved ikke regne med, at jeg vil tage så meget fall damage af... Jeg ved faktisk ikke, om det er om det er ordspawn, der gør, at emeralds, de spawner flere, eller om det er mining modder. Men jeg tror, det var ikke der, det skulle være. Det var der, der og der. Bum. Og så har vi 20. Bare kun 20. Diamonds. Guld. Iron. Kul. Skal også have en plads. Det er det, kan også lige få en plads. Den der ruby, den kan komme derop. Flot. Og hvis der kommer en eller anden ord, som vi ikke kender til, så kan vi smide den derind. Jeg skal bare lige have den langt væk fra Nate og fra Spacey, tror jeg, fordi de vil gå... De vil kæmpe mod den, så længe de... Når det er, de prøver at angribe mig. Leon op, Drix! Leon? Ja, du skal hedde Leon! Hold op, det ser sejt ud, det her. Jeg synes, I... Au! Vi synes, at jeg ikke kunne flyve. Du nyder udsigten, gør du. Det er det, du gør. Skud! Skud! Du skal ikke skyde. Sådan her. Det er fordi han kan godt, jeg ved ikke hvorfor, men Water Dragons, de kan godt sætte ild til ting. Hej drenge. Det er rigtigt, jeg skulle give Spaces for noget at spise. Så orme, de spawner sådan mere i det åbne felt, så de spawner i det der, Vi skal bare løbe lidt rundt. Så vi skal også have noget body candy. Vi skal have noget body candy. Noget butter candy. I kæmper mod en... Hallo. Au. Hallo? Nå, nu kommer jeg til at være en orm. Jeg havde ikke regnet med, at jeg havde sådan et stærkt svær. Er det min, dem der? Sådan et stærkt svær havde I? Men hvad med at bide mig en gang op? Den er den bare. Det er den der også. Ha. Men nu. Hallo, jeg slår alting ihjel. Ingen mening det her. Man skal have tålmodighed, men det har jeg ikke. Dig så jeg godt danse. Hvad nu? Hallo, folkens. Yes. Au. Jeg er en orm. Og det er lige præcis derfor, at jeg vil dræbe dem her. Hvad dog? Ja, det kører det her åbenbart nu. Og jeg vil også gerne have min sko tilbage. I minder mig om de der orme fra Primeval. Kommer den store pappa orm nu? Da. Der kom den store. Hvad skal de have det derovre? Kom an! Stjæl han lige min svær? Yes! Fik et achievement. Diamonds!
Og så kan du lave Big Bertha, Bertha, som gør 500 damage. Der. Flot gjort. Hvad laver jeg? Det var lige Nate, der skrev igen. Eller han skrev ikke det. Han retweetede noget. Der. Og så dem der. Den hører mere under Boo. Så det skal herind. Man kan kaste dem, og så eksploderer de. Meget sjovt. Og meget sejt egentlig. 32. Der. Oh god. Kom her. Kom her, boy. My god, de gør meget damage egentlig. Vi tager derhen. Hvorfor sætter jeg mine waypoints ud i luften? Det var meget ledet, det der. Yeah, your wish came true. Hej, kylling. En trav! Det er ikke min. Er der en eller anden, der gerne vil dø? Vi ved ikke, hvis jeg teleporterer væk, om dragen så... Teleporterer væk. Eller flyver væk, hedder det så. Det var trist. Kan vi få en igen? Ja! Okay. Den eksploderer så med det samme. Det vidste jeg ikke. Nice. Ender chest. Oh my god. Big Bertha handle. Molenoid. Jeg ved ikke, hvad de siger. Molenoid. Han hedder Molenoid. Han er væk. Purple guy. Oh my god. Er du færdig med at dræbe mig? Og den er selvfølgelig væk. Den skulle vi have brugt, den der. Nu holder du med det der. Det kan jo ikke blive ved. Det er vildt for mange. Det er helt åndssvagt, hvor mange gange jeg er død. Tak, fordi du fjernede den. Det gør jeg ikke. Men det gør spillet heller ikke. Så de er væk. Aha. Så håber vi endelig den episode. Der er gået meget i overtid, tror jeg. Men vi nåede en hel del. Så ses næste gang. Hej alle sammen, og velkommen til en episode af Rainbow Craft XXL. Jeg har faktisk omdøbet den til XXL, fordi det er den tredje. Selvom XXL, det vil ikke rigtig give mening, men altså lige meget. I forstår nok, hvad jeg mener. Så i den episode, der har det ikke så godt. Men det gør ikke noget, for vi skal faktisk i gang med det helt store i dag. Det kan være, at jeg får det bedre til den tid. Nå, kom nu væk. Vi skal ind i The Red Ant Dimension. Yes. Men nu? Mothra! Det var ikke ligefrem den bedste start. Når jeg her kommer op, så alt det hele til at spawne. Dig vil jeg gerne have. Der er spider, der er sur på dig. Det var Stanley, det der. Det er undskyld. What up, my boy? Det lyder ikke godt, det der. Den lyd kunne jeg overhovedet ikke lide. Au. Jeg er inde ved at dø. Hvor er jeg henne? Jeg har ingen anelse om, hvor jeg var. Det var ikke det, jeg mente. Lad mig lige komme ned. Giv mig lige en chance her. Hallo. Ham den ene, han er ved at dø. Så er det. Ham får vi. Ham får vi. Yes. Og vi må også ind i ham. Hallo, hvor mange gange er jeg død? Hallo, du ventede bare på, at jeg kom. Hvorfor var det grimt, det der? Nej, du gør ikke. Hallo, lad nu være med at nakke. Nu ved vi. At jeg kan dø, eller jeg kan... teleportere cirka 10 gange. Gå nu væk, grimme. Du kan ikke løbe væk. Det er ikke det, jeg mente. Jeg kan godt lide det der knockback, den har. Men kan vi ikke bytte de der to om? Hallo, hvor er jeg henne? Nu gider jeg snart ikke mere. Nej, hvad laver jeg? Det er den der, jeg skal kæmpe med. Så det er jo klart, at jeg bliver ved med at dø. Hallo, lad mig nu lige komme. Han hacker simpelthen. Hey, jeg døde et andet sted for en gang skyld. Jo. Han kom. Sidste gang. Nu har vi ham. Kom her. Yes. Nu har det godt nok også betalt sig for, at jeg døde så mange... Måske ikke der. Hvad er I? Hvad nu? Hvad er I? Gunpowder. Kunne det i det mindste betale sig? Yes. Oh yes. Hold op, hvor dejligt. Hvor meget sættet har vi?
Jeg har hele sættet. Hold op, hvor sejt. Det betalte sig at blive død så mange gange. Okay, jeg er faktisk ved at få det lidt bedre. Jeg får energi igen. Det er nogle lede boys, der bor dernede. Vent, jeg fandt en, jeg gerne vil have. Nå ja, det kommer til at blive rigtig højt hernede. Og der er ikke noget, jeg kan gøre ved det. Det er selve monsterne, der er så høje. Så. Alle sammen. Hold jer for ørerne, for det bliver højt nu. Wow! I drømmer godt nok meget random stuff. Åh, det gør ondt. Det gør meget ondt. Sådan der. Og så skal vi lige op herfra. Hvis jeg kan. Den er faktisk en planteæder. Den er mærkeligt nok, fordi da jeg læste ordet Velociraptor, så tænkte jeg på en... Og raptor, den betyder faktisk, at jeg er kødæder. Så ja, det var, jeg læste for første gang, så troede jeg, at det var ligesom en Velociraptor, som er min yndlingsdinosaur, for dem, der ikke vidste. Så har vi endelig en Gravity Gun, som jeg har set mig virkelig lang tid frem... Virkelig lang... Hvad siger jeg? Virkelig meget frem til. Det var ikke meningen at dræbe den der egentlig. Men det lyder som om, at der er flere. Men lad os lige kill en blaze. Mange blazes. Alle blazes. Når de dropper det der quartz. Hallo. Jeg vil gerne kæmpe mod dig. Oh ja. Den skal det her knockback. Au. Det her er dinosaur dimension. Er det... det er T-Rex mod Allosaurus. Hvem vinder? Det ramte den bagfra. Det lød mærkeligt, men det gjorde det. Reverse creeper. Martha, hun joiner os. Nå, der døde han. Det er rigtigt. Det er den irriterende dungeon, den her. Og nu kan jeg også se, hvorfor. Fordi de her, de bliver ved med at spawne 24-7. Du går væk nu. Jeg gider ikke se på det der. Au. Ej, nightmare. Jeg kommer lige her. Det går ondt. Det går meget ondt. Okay, men mit spawn point der er sådan sagt der. Rolig. Den ved vist ikke, hvad rolig betyder. Hold op, det tredje gang, vi har restartet det her nu. Okay, vi skal have det der enchanting table. Og det smider vi der. Og den anden skal lige aktiveres. Sådan der. Og en baby dragon. Den er meget... Den glæder jeg mig meget til egentlig. Bow. Der. Åh ja. Tak. Tak, sagde jeg. Sådan der. Og så kan det her repairs. Hold op, hvor var det dejligt, hva'? Og så spawner du ind igen. Hæ? Hæ? Så bruger det bare min bue. Så gider det heller ikke det der. Åh gør, det bliver forbandet til en 500 nu. Det var ikke mening. Ej, vi starter med Bommie, for jeg er ikke 100% sikker på, om det her virker. Så. Bommie. Home sweet home. Jo, han er. Det er bare... Han spawnede bare hen til Pat igen. Okay, vi prøver med Pat. Jeg tror, jeg fik ham med. Han skubbede i hvert fald Squishy væk. Vi skal have Jan. Home sweet home. Se, der er de! Så kan vi delete den her waypoint. Delete. Så har vi Bucky. Noget. Bucky, kom. Du skal hen til dit nye hus. Hen til dit nye hus. Ui! Luk døren. Jeg gider ikke, der er noget at svømme. Det regner jeg mig for. Og så næste hus, så kan det... næste hus, så i næste episode, så kan det være, at vi... er det ikke diamonds, man skal give ham? Men hvad er det, man skal give en baby dragon, for at han bliver stor? To sekunder. Lige til du bliver stor. Så skal du bo herinde. Vi mangler bare Jumpy Bug og Emperor Scorpion. Så i næste episode, der skal vi nok ind i den der butterfly dimension. Så håber I nødt den episode. Det skete faktisk en hel del. Vi nåede meget. Og vi har alle, vi har Bucky, vi har Jen, vi har Pat og Bombi et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor de blev af. Squishy er derude, og han skal have et navn forresten. Der skal han have. Han ser sej ud, når han er voksen. Ja, ses næste episode. Hej hej.